Hey guys, velkommen til en ny video. I dag skal vi på stranden og finde muslingeskaller. Nu er vi ankommet til stranden. Der er ligesom ingen mennesker, det ved jeg godt, men nu skal vi bare i gang med at finde nogle muslingeskaller. Nu skal jeg lige præsentere min søster for jer. Det her, det er Hanna. Hun er min lille søster. Og hvor mange år er det, du er? 7 år. Og vi er på stranden sammen og finder muslingeskaller. Altså, undskyld krabber, hvis jeg kommer til at kvæse sig under alt det her. Hey, den er kvæs. Må jeg så ikke det? Fundet en hel klump søsnegle. Det skal vi have med. Jeg har lige fundet en kæmpe her. Kæmpe muslingeskal. Ja, altså, vi har ikke fundet alle dem, vi troede, vi havde, de her muslingeskaller. Men vi har fundet rigtig mange af de her søsnegleskaller. De er rigtig gode at lave kunst med. Så husk at følge med i næste episode. Vi ses snart igen. Husk at like og subscribe. Bye!